Løgn er grundlaget for alt skabende arbejde, og ifølge Michael Ross er alt vi leger og skaber et billede af virkeligheden. Børn er mest fantasifulde, når de leger, og er kendetegnet ved at være frivilligt og sætte børn i et tilstand af flow. Derfor er det vigtigt at skabe et rum for det eksperimenterende, og at legen ikke bliver resultatorienteret. Børnene skal have lov til at udvikle sig frit på en måde, hvor børnenes eksperimenterende leg i øjeblikket kan være målet i sig selv. Her i midten er impulsen, og den der sætter lysten i gang. Lysten til at skabe og udtrykke sig, og impulsen kan være iscenesat eller ubevidst. I det her tilfælde med animation kan man vise en animeret film for børn og sætte den første impuls i gang. Impulsen kommer af indtryk, der har følelsesmæssig karakter. Hernede der har vi håndværksmæssig kunden, og når børn skal bruge animation som udtryk, så er det en nødvendighed, at de har tilegnet sig nogle færdigheder og teknikker inden for det her medie. Her kommer legen blandt andet ind i billedet, og jo flere færdigheder barnet har inden for animation, jo bedre kan det omforme indtryk til udtryk. Media, hvis man skal udtrykke sig i et medie, er animation et godt redskab, og som sagt er det vigtigt at få kendskab til det. Det gør man ved at få fingrene i det med en understøttende pædagog i nærheden. Fantasi og kreativitet. Børn de tager først en rekonstruktiv form for fantasi i anvendelse, og det drejer sig om for eksempel at genskabe eller fastholde og bearbejde oplevelser, og her øver barnet sig i at tænke, og ud af den rekonstruktive fantasi, der vokser den konstruktive, altså den skabende fantasi. Heroppe der har vi sanserne, og det giver barnet mulighed for at styrke evnen til at erkende verden, og sanserne bliver knyttet til barnets følelser og erfaringer, og de her indtryk er afsættet for den æstetiske læreproces, hvor indtrykkene gennem animation omsættes til æstetisk udtryk, og herigennem udvikler barnet en forståelse af sine følelser. Og nu vil Maria tage lidt over.